Hej folkens, og velkommen til For Honor, som er et spil, som er mega cool, og som I kan se, jeg er der, med det der lanse. Det her, hvis I selv prøver at kigge på det, det koster noget 400 kroner, men det er også mega cool. Så kører vi. Det her det er Andreas, som vi spiller sammen med. Vi skal jo holde en anden i live, så jeg dækker hans ryg. Kom her i møgeunger. Og så nogle gange så sker det her. Det kan ske. Men det er fordi der er nogen der har problemer. Det er i hvert fald ikke mig lige nu. Løjer, så vet jeg må vælge. Og så Lucidien. Au, så kører vi. Det er bare møg. Jeg døde af Fufu Party. Og se, jeg kan vælge mellem at nogle af mit hold skal redde mig. Det gør jeg så lige der. Jeg ved ikke hvad der stod lige der. Men jeg spawner tilbage. Nej, hvad jeg laver? Jeg var i gang med at blive right, altså jeg kommer op med live igen, og jeg skal over det af. Hvad der? Det her. Fik jeg det igen her. Og jeg er en samurai, det skal jeg bare lige få til. Seriously? Igen? Det er lige blevet right. You captured Zone A. Yep, jeg gør. Okay, ham her. Og hvis I også selv kan prøve, kan I være lige kickers med en fucking overførende. Okay, så går vi her. You lost Zone A. Hvad han laver? You captured Zone A. Not good. No good. No good. 2 mod 1, are you kidding me? That was an unexpected event. They're retreating. You lost Zone A.
Thank you, friend. Wow. Det er dog helt utroligt, mand. Helt utroligt. Okay, så kører vi. Vi skal løbe. Vi skal løbe You her. lost Zone C. You captured Zone A. Sudden death. You lost Zone death. You captured Zone A. Og ja, lige hurtigt info. Hvis du er inde i et point, og du har mega lavt liv, ikke, så kan du få liv af det. Ikke ved B, for der er det der med, hvor der er forbandet minions. Eller det er de små nogle, som ikke er så gode. Sudden death. Oh, yeah. You captured Zone C. Okay, jeg kunne ikke se en skid. Nej. Nej, de skal revive me. De skal revive me. Oh, please. Jeg vil ikke dø. Skynd dig lidt. Nå, vi taber. Åh, det er Vip Andreas. Det er Vip Andreas. Kom så, Vip Andreas. Giv dem flæsk. Eller giv dem slag. Hvad er det, hvad du laver? Åh, jeg vil dø. Ej, Andreas, kom så. Jeg dør lige om lidt, så får jeg revived. Han skal gå hurtigt hen til mig. No. Holy Jesus. Jeg fik 7 udlagt. Oh my god. Jeg var den, der fik flest drab. No lot found. Okay. Hvad var det om der? Oh my god, jeg tror lige, jeg blev smidt ud.
Jesus Christ. Andreas, der var en tør. Altså, hvad er det næste? Undskyld, jeg er bare forkølet, så jeg lyder så lidt snottet. Okay, den samme igen. Hvem er det, der slås første gang? Og hvis I også vil gerne have det, så er det på Steam. Eller Uplay, hvis I kender Uplay. For det mest Uplay, man skal have det for. Jeg siger det bare. Men det er det betaen, det skulle jeg lige også sige. Det andet ser mere anderledes ud. Der får man, så kommer lige en mand ekstra. Let's go! You captured Zone A. You lost Zone C. Der har vi det. Jeg skal være hurtig. Hvad er det næste? Oj. Klart. Skid dem! Ligger. You lost Zone A. Nej, død. Jeg bliver angret af minions. På minions. Vi kan godt nedlægge ham. Nej, det er helt seriøst. Nej, nu angriber de vores minions. Han står bare der og glor. You captured Zone A. Øj, jeg skal løbe. Så kører vi. Hvorfor løber du ikke? Jeg er sikker på, at dem deroppe kan godt klare. Der kommer en til. Jeg er nødt til at løbe i baghåndsangreb. Nej, ikke igen. Fuck that. You lost Zone A. Kommer I til og... Fuck, jeg er lidt ude for stamina. No, yep. Do this for me. You captured Zone C. Holla bi. And lost Zone C. Look at them retreat! Run. Ow. You lost Zone A. You captured Zone C.
my god. Åh nej, alle mod 2 mod 1. Nej, det er virkelig unfair. You captured. Nu skal vi sgu lige nys. You lost Zone C. Helt ærligt. Au. Oh, no you don't. Og aner ikke, hvad det der var. Han slog mig i hovedet. Undskyld. Jeg glemmer helt sådan parere for pokker. Det er en sej viking, det der. Okay, jeg skal derop og You små. lost Zone A. Nej, guys, så nu kommer jeg op efter den. Find dirty bit. Der har vi Vibanders. Jeg nåede ikke at komme op. Det er sindssygt. Nej. Nej. Hvis der er ikke nogen, der kommer lige og reviver mig, så dør jeg. Hvorfor tog det op, mand? Det er en spids flækket. Yeah. It's the candle. No, you're not. Ja, det er ikke, hvad jeg vil sige, men... Vi døde. Han har tænkt sig at lokke den væk. For cool. Så jeg når lige at komme op til mig igen, så vil jeg nyde. De er bare begge to. Nej! Fuck af! No! Nej. De mistede mig alt vores liv. Så er det sataner. Jeg får en rush. Yes! En ny ting. Jeg ved ikke, hvad den gør. Hvordan den ser ud. Men det her. Ja. Nu er ny farve. Bum. Ja, nu kan jeg også lige vise jer, hvordan I kan gøre, hvis I nu også selv vil prøve det. Ja, den her giver lidt. Bum. Okay, match. Er I klar? Ja. Nu venter vi bare lige på The Black Knight. Og det er så Vibandres, der spiller den. Det mest sværeste i det her spil er, at hvis du dør, og de ikke kan revive you, sådan, og det er det sidste gang du kan spille, så er du screwed. Det er bare lige noget info, jeg vil lige idé mere. Som altid. Okay, vi har fået han er blevet til en ny viking, og han er stadig sin Varden. Altså, det er det, han og ham der hedder, de to skinnede Varden. Jeg kan vise jer skinne efter kampen. Okay, please sig. Jeg vil ikke have det af nogle sataner, jeg hader mest. Jeg bliver tosset. Jeg mener det. Og i morgen så kommer spillet ud. Jeg ved ikke helt præcis hvad det betyder, men det betyder noget godt. For dem der vil spille det helt præcis.
Zone lost. Zone C. Okay, der har vi en psykopat viking, og no you're not, no, hvor skal du hen? Kom tilbage, de dumme dyr. Se, det er... Og du skal ikke lave noget sjovt med mit. You captured Zone C. Nej, jeg må væk herfra. Jeg må væk. Jeg har ikke noget stamina. Få stamina tilbage, få stamina tilbage. Og det var tilbage. Kom, jeg kommer. Det er nyt. Dens hedder. You lost Zone C. Helt ærligt, hvor mange gange siger I det? Nej, jeg vil ikke have det min. You son of a bitch. Right, jo, hvis han vinder ham derovre. Lad os lige se det der. Hvem er det? Det er vikingen. Det er min smakker. Han havde holdt mig i live. Nej, vi skal se, hvem du vinder der. Nej, don't die, my friend. Nej, det gider jeg ikke vente på. Vi løber. You captured Zone C. Har vi en vi har en psykofrans herovre. Psykofrans, kom her. You lost Zone A. Hey man, come get back down here. Dumb shit. Little fucking ass. Oh god. Oh nej. Nej. Oh lo. Nej, jeg vidste det. Zone C. Oh fuck. Jeg vidste ikke, jeg havde en chance. Det var så også 3 mod 1, mand. Han var bindegale. De er så bindegale. Kan jeg tydeligt godt sige. Så løber vi igen. You captured Zone A. Skal jeg dræbe det en? Okay. Jeg kan ikke tage os alle. Okay, lad os lege. Lad os danse. Hvad vil tage? Du tog bare. No, you no.